Ved afvaskning skal man starte med at huske at slå fugte- og farvevalser fra. Desuden skal man huske at slå duktor-fugteværket fra, så at olien ikke kan løbe retur i vores fugtesystem. Det er det, der gør selvfølgelig, når maskinen holder stille. Derefter sætter man en ren rakel ind på det trykværk, man gerne vil vaske af. Luks til, men spænd ikke skruen 100% op. Bare lige sådan, den har fat. Sæt maskinen op i fart. Helt op i pæn marchhastighed omkring 5000. Tag en dunk med det gule låg, det er nemlig vores olie, og kom på valserne, og spænd efterfølgende raklen helt ind mod farvevalserne. Slå farvevalser til, og slå på fugteværket til, sådan at vi trækker både plade og en del af fugteværket af. Når olien er løbet igennem, tager man den blå, det er vand, bruger vi til at fjerne olien med. Når man er færdig med det, slår man det hele tilbage i 0 igen, og skruer raklen fra igen. Derefter er der kun tilbage at stoppe maskinen.